Jeg var heldig, jeg gik i realskolen, eller i mellemskolen først. Og så søgte jeg over på gymnasiet. Der havde vi ingen gymnasium i Middelfart, så søgte jeg over til Fredericia. Og var over at tale med rektor. Og jeg havde gode karakterer, så jeg behøvede ikke nogen prøve for at komme ind. Men han sagde til mig, du er for ung. Du skal vente et år. Fordi ellers så i 2G, så kan du bare ikke lige pludselig følge med. Så er du ikke moden nok. Og så gik jeg jo hjem og tog realeksamen også. Men i mellemtiden, så var en af mine veninder, hvis forældre de havde store ambitioner, hun var kommet over på gymnasiet. Og det var det værste snobberi, jeg i mit liv har været med til. Og så vidste jeg jo ikke rigtig, hvad jeg skulle lave. Så søgte jeg ind til etaterne, altså toldvæsenet og postvæsenet og DSB. Så en måned efter jeg var gået ud af skolen, jeg gik ud af skolen den 29. marts. Og jeg begyndte ved jernbanen inde i København som trafikelev, først i 5. 57. Og så var jeg ved jernbanen i 45 år. Så, men altså, jeg var jo så kun lige fyldt 16 år, da jeg kom derind. Og det var jo noget med frøken Sørensen og de. Og så være brandvoksen. Og der forventedes et ansvar. Man var ikke barn længere. Det gik godt nok stærkt. Og så for stærkt. Kan jeg godt se bagefter. Altså, fordi det var voldsomt krævende pludselig at gå fra at være barn til at være voksen. Som 16-årig, der var jeg voksen. Punktum. Så jeg har aldrig følt det som, at det var noget frygteligt. Men bagefter kan jeg godt se, hold da op. Det var godt nok. I løbet af 1, 2, 3 måneder, så var man bare fra at være barn og være fuldvoksen med et ansvar. Man kan godt have et mål med sin tilværelse, man kan godt styre mod noget, men man kan ikke i en alder af 76 sidde og sige, jeg skulle have gjort sådan i stedet for. Fordi hvor skulle jeg vide det fra dengang? Altså, sådan var betingelserne jo. Sådan er det for jer også. Betingelserne er sådan, så I gør et eller andet, og så om 50 år, så sidder I måske og tænker, vi kunne da godt have gjort anderledes. Jamen, det vidste I jo ikke dengang, at I kunne. Man kan ikke leve sit liv baglæns. Så nej, der er ikke noget, jeg fortryder.